Godmorgen alle sammen og velkommen til den her video. I dag så laver vi en dag med mig på arbejde og i stallen og sådan noget. Så velkommen at følge med. Klokken den er 3:30 om morgenen. Og grunden til at jeg starter så tidligt, det er fordi at i dag så er det planen at jeg skal flytte maskinen. Men jeg havde stadigvæk lidt mange kubikmeter til at ligge på marken, som jeg skal have op, inden jeg kan køre. Så derfor så er jeg gået op lidt i tid, og så må vi se, om jeg når det inden han kommer. Eller det skal jeg har ikke rigtig noget valg. Ja, og hver morgen så spiser jeg i bilen. Jeg har bare lavet en klap sammen med hamburg og ost. Nu er jeg fremme ved maskinen og skal gå ind. Og man skal altid parkere bilen, så den peger imod hjem. Sådan at hvis der skulle ske noget, så man kommer ud hurtigst muligt. Og sådan her ser det ud inde i maskinen, så nu starter vi lige her. Så for satan. Og med det samme, man har startet, så begynder computeren at starte op. Lige om lidt. Man ikke se den blinker der. Og så kan vi jo lige fyre op for noget lys herude. Og sådan her ser, computeren ud. Nu har jeg ikke lige fået rengjort, men her er vi nu. Og så skal vi køre ind her hver dag. Og så skal vi ind og køre alt det her ind ud. Som I kan se, så er hydraulikolien kun 6 grader varm. Så derfor så bliver jeg nødt til at, inden jeg kan køre nogle steder, så skal jeg lige varme den lidt op. Og så kan jeg køre, så varmer den op samtidig med at jeg kører. Fordi at, det er ikke så smart at køre, når ikke den er varm. Så går maskinen bare i stykker lige pludselig. Nå, jeg kan åbenbart ikke sætte telefonen der, hvor jeg vil, men nu kan I se her. Nu kører vi lige op, hvis den vil. Så nu. Så kører man den op her. Og så kører vi lige den ud. Og til siden. Og så kan man, for lige at hjælpe med at varme lidt op, så kan man bare snurre rundt sådan her. Og så åbne og lukke. Så skal det hjælpe lidt, men det går ikke så hurtigt. Som I kan se, så er den også virkelig langsom i dag. Det er fordi, der er minus 24 grader lige her, hvor vi er nu. Så jeg vil fryse røven af mig, seriøst. Det er sindssygt koldt. Den er virkelig langsom lige nu. Men jo varmere den bliver, jo hurtigere bliver den også. Og nu kører vi så ind i skoven, og her styrer jeg ligesom højre og venstre med den her. Sådan at den kan dreje og sådan noget. Og så har jeg pedalen hernede i bunden, som jeg giver gas med. Så, men det er ikke så spændende at se, når jeg bare kører her på Borgsvägen, som det kaldes. Nu har jeg fået læsset det første læs. Og det skal jeg lige få lov at se lige om lidt. Jeg snakkede med min kollega imens. Det er derfor, jeg er demmer på. Så jeg kunne ikke lige filme på grund af det. Men bare roligt. I bliver ikke snydt. Og jeg kan ikke læse, hvad kan man sige, overlæs. Fordi at vi skal op på en sygt stejl bakke herhen. Hvor at jeg ikke kan køre mere end 0,1 km i timen. Så det skal I få lov at se lige om lidt, når jeg kommer derhen. Nu går lyset selvfølgelig ind. Men her har vi bakken, jeg skal op i. Og den ser ikke særlig stejl ud. Men I skal se den lige om lidt, når jeg skal forsøge at køre op på den. Eller hvor fucking stejl den er. Fordi... Og så kan jeg også se, hvorfor at jeg ikke laster for meget på. For man vil nødig have det i hovedet. Så her ser jeg, at jeg har fuld læs, og dem, som stikker ovenud, der har jeg fat i med griben. Eller greben, eller hvad det hedder. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, så nu kalder jeg den for griben. Og så skal vi forsøge at dreje her. Det kan også godt være en udfordring en gang imellem. Nu begynder den at kæmpe lidt med det, så nu slår jeg diffen i. Dem lidt. Der var den. Og så slår vi fartpiloten til, sådan at den ikke kører så hurtigt. Så kan vi se her. 0,6 står den på nu, så skruer vi bare ned til 0,1. Så er det bare at vente, tage det stille og roligt, og så køre op. Og så eftersom at det ikke går så hurtigt, så kan man godt nå at kigge lidt på telefonen, når man kan nå at
drikker jeg ikke kaffe. Men hvis man gjorde det, så kan man gøre det. Eller kigge på TikTok og sådan noget. With this pit in my stomach, 'cause I played with your trust, and that was enough to make you feel the type of way. Priorities change, babe. For you, for you, for you, I give it all up, 'cause it feels like for the first time I feel love. Breaking like a riptide in summertime. So what's it gonna take, what's it gonna take, so I can get back to you. Og nu skal jeg så registrere, så trykker man her. Så kan man op, hvilken slags det er. Og hvilken slags det er. Og hvor mange kubik man har. Jeg havde cirka plus minus 8. Så kan vi gå ned. Så kan vi sige, at så har vi en anden slags. Der har vi en. Så har vi en tredje slags. Den. Den. Så. Og så sparer vi. Og så er det bare at køre på. I give it all up, for you my love. All of the dreams, all of the late nights. Når jeg har spist mad og holdt pause og skal til at læse mit 4. læs for i dag. Og der er kun 18 kubik tilbage på den her trakt, som det hedder. Så det bliver vel selvfølgelig et læs til, og så en lille smule. Bones mean nothing to me. No, it ain't what it seems to be. When I play with your trust, that was enough to make you wanna walk away. Priorities change, babe. For you, for you, for you, I give it all up, 'cause it feels like for the first time I feel love. Breaking like a riptide in summertime. So what's it gonna take, what's it gonna take, so I can get back to you again. I give it all up, for you my love, for you my love. So what's it gonna take, what's it gonna take, so I can get back to you again. I'll give it all up, for you my love, for you my love, for you my love, for you my love, for you my love. Nu er jeg på vej hjem. Jeg glemte at filme, at jeg har tanket maskinen, men jeg har tanket den. Og forsøgt at fylde på AdBlue, men det var selvfølgelig frossen, så det gik ikke rigtig ned sådan helt som det skulle. Men nu er jeg på vej hjem. Næsten. Jeg skal ind til banken, og så gøre sådan, at jeg kan få noget, som hedder BankID på telefonen, sådan at jeg kan betale regninger og sådan noget. Så var det inde hos banken, og jeg har glemt mit svenske legitimation. Eller hvordan man siger legitimation. Så nu er det bare at køre hjem. Så det gør jeg nu. I min grønne bil. Så nu har jeg kommet hjem, og jeg har sat
opvaskemaskinen i gang og en tøjvask, som snart er færdig. Så skal jeg bare smide det i tørretumleren, og så venter jeg på, at Jonathan kan komme hjem, sådan at jeg kan gå med Rex, fordi at han skal tilbage på sit arbejde igen. Og så, når jeg har gået med Rex, så tager jeg ud i stallen. Nu er jeg ude og gå med Rex. Han er lidt vild i dag. Jeg er kommet ud i stallen nu, og skal til at give hø til alle hestene. That's the way every day goes. Every time we've no control. If the sky. Der har vi Oddi og hendes sov, som også vil have noget mad. Jeg skal lige kunne slappe af her. Så. Den her ser Oddis boks ud nu. Det ser ikke så slemt ud, men hun er en gris. Så har hun 2 vandspand her, som også skal gøres rent. Men nu starter vi med høet. It's pink and white. If the ground is black and yellow, it's the same way you showed me. Not my. Så de der poser, dem laver jeg ikke i dag. Fordi at hun har allerede til i morgen. Og så hænger der en der. Derovre også. Og I skal altså ikke lige tage af, at jeg ligner en, der er hjemløs. Fordi der er minus 15 grader her, så det handler om at holde varmen, ikke om at se pæn ud. Men nu skal jeg vaske dem af, så jeg lige får lov at se. Don't close my eyes. Halfway on a slow move. It's the same way you showed me. If you could fly, then you'd feel sad. Fylder jeg dem her op med vand, fordi de er nemmere at gå med, end de der store kasser eller spande. Sidste vand, så måske. Nu laver jeg hendes kraftfoder morgen og aften. Vi starter lige for noget music, hvis den vil. Låna upp till 250 000. Så får hun det her fra Kraft, low starch mysli, og så får hun pellets også fra Kraft. Og så får hun godt 500 ml hver. Og så får hun en scoop B-vitamin, en halv i hver. Så. Og en gulerod hver også. Og så får hun også lige en, når hun kommer ind. Der er lige, at jeg har glemt at tage penicillin med ud til Oddi. Fordi, som I kunne se, så hun blev sparket i hovedet af sin foldkammerat. Så derfor har hun fået, jeg var inde ved dyrehospitalet med hende i mandags, hvor hun blev opereret, eller de åbnede såret op og pillede små splinter ud af benene fra hendes pande. Så hun får penicillin her, og det er sidste dag i dag. Og så nu er jeg lige opdaget, at jeg har glemt det derhjemme. Så nu ordner jeg boks, og så kan jeg hjem og hente det og sætter Rex ind i huset. Fordi han er ude i bilen, men han sidder og gør af hestene. Så kan han lige komme hjem, og så henter jeg penicillinen, og så kører jeg herud og lukker hesten ind og giver hende penicillin. Up north's getting cold soon. The way it is, we're on land, so I'm so. Nu har jeg hentet penicillinen, og nu går jeg ind med den første hest, og en af dem er allerede inde, og så er det min hest, og så en til. Så alle inde. Skal jeg fylde penicillin i de her sprøjter, og det er som sagt sidste dag med det. Og så, den her, den er helt fuld. Hej min lille baby. Hej. Starter med at gøre hendes sår rent og bytte hendes bandage. Ikke også? Du vil bare have godbidder. Det kan du ikke spise. Skal vi se. Jeg håber ikke, min telefon falder ned, for så enten ryger den i vandet, eller så ryger den på betonen.
Hun er lige ved at drikke, så det får hun lige lov til at gøre i fred. Og det. Ja. Se hende sove nu. Det skal vi gøre rent. Men jeg tror, jeg bliver nødt til at tage hende ud af boksen for at få lov til det. Nu skal vi se. Vi gør det lige her i stedet for. Den måde, vi gør det på, det er vådservietter. Det er det eneste, der virker. Og godbidder. Og så har jeg fået sådan nogle her til at gøre rent med. Men hun vil jo ikke have, at man er og piller i såret. Så jeg bliver nødt til at tage det med en vådserviet og sprøjte eller putte vandet på den. Nu stod hun jo stille. Så laver vi en ny. Ja, såret renset. Så det er måske svært at se på den her billede. Men såret har været, altså i forhold til det der nu 5 gange så stort. Altså det har været mega stort. Og så nu, efter i mandag, så er det bare blevet meget mindre, og hun er blevet meget mindre hævet. Så det er bare, det er så dejligt, at det endelig går fremad. Ikke også, Oddi? Ja. Så på mandag, præcis en uge efter, at vi var derinde, så har jeg tænkt mig, at vi skal prøve at ride. Så må vi se, hvordan det går. Om hun stadig ryster på hovedet, eller hvordan. Det håber jeg ikke, men man kan jo aldrig være sikker. Så nu skal jeg bare sætte noget nyt tape på, så er vi done. Så skal jeg ind og handle. Ja, tro det eller ej. Dagen den er ikke færdig endnu. Vi startede 3:00, og klokken den er 6:30 nu. Så det er bare dejligt. Nu har jeg fået sit plaster på, og det er altid, det gider hun åbenbart ikke, men det gør ikke engang ondt. Og nu skal vi til det knap så sjove. Dem. Jeg tror, jeg skåner jer for det, jeg synes selv, at det ikke er særlig sjovt, at jeg skal sprøjte hende, så derfor behøver I ikke at skal se det også. Så nu gør jeg lige det off-cam. Hun er heldigvis sød, det er ikke sådan, at hun står, altså hun går ikke amok eller noget. Jeg er inde og handler. Og jeg er ikke kommet hjem, og jeg har handlet. Jeg har købt ind til, lav selv pizza. Ikke kig på et hår. Jeg skal i bad i dag, okay? Jeg skal i bad i dag, fordi at i går så var der ikke noget varmt vand. Så det blev sådan et hurtigt bad. Det var meningen, at jeg skulle vaske mit hår i går, men det var så fucking koldt vandet, så det magtede ikke lige, at jeg skulle til at døje med. Så det blev bare kroppen. Så i dag, så skal det her fandme have hele turen. Ikke også, Rex? Hey! Nu er de næsten færdige. Så skal der bare ost på og krydderi. Det er champignoner fra den anden dag, som vi ikke lige fik brugt, så jeg tænkte, nu kan jeg prøve at bruge nogle af dem. Og her havde jeg ikke lige nok kylling, så der blev lidt af hamburgerryg også. Eller skinke. Fordi i ovnen, så skal jeg rydde op og vaske op, fordi der var nogen, der ikke gjorde det i går. Jeg tjekkede til pizza, og de var ikke helt færdige nu, så nu kan jeg nå at tømme tørretummeren og hænge en anden tøjvask op. Jeg magter ikke rigtigt, men jeg har ikke rigtig noget valg. Og jeg er i bad, og vi har spist. Og nu skal jeg gå i seng, for klokken den er 9, og jeg skal op klokken 4 i morgen. Tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, at vi ses i en anden. Hej.